Denne kjole har fået internettet til at gå amok, efter ungdomspolitikeren Nikita Klæstrup bar den til Konservativ Ungdoms 110 års fødselsdag i weekenden. Det her er så den efterhånden meget berømte kjole. Sagens hovedperson er meget overrasket over den store opmærksomhed, som hun er helt uforstående overfor. Jeg havde bestemt ikke troet, at da jeg tog sådan en kjole på til et lukket arrangement, at det ligefrem ville få hele Danmarks opmærksomhed. Nu er der rigtig mange piger, der har spurgt, og jeg kan sige, at mærket det er Celeste London. Jeg tror, folk bliver nødt til at tænke på, at et er, at jeg som sådan ikke er politiker. Jeg er engageret i ungdomspolitik, og jeg kan godt lide at blande mig i debatten. Men jeg stiller jo ikke op til noget. Det er ikke første gang, at 20-årige Nikita Klæstrup vækker opsigt med sin våde påklædning. Der var det jo fordi, at Ekstra Bladet havde fundet et billede af mig, eller havde fået et billede af mig tilsendt, hvor de så nominerede mig. Det var ikke mig selv, der havde ringet op og sagt, hey, kan I ikke lige skrive noget om mig? Nikita Klæstrup ved godt, at hun bestemt ikke er grim, men hun afviser, at hun viser kroppen frem for at få opmærksomhed. Jeg tror ikke, der er noget, som jeg gør for opmærksomhed. Jeg gør ting, fordi jeg har det godt med det, og fordi jeg synes, det er sjovt. Og den kjole, jeg tog den på, fordi jeg synes, at den var smuk, og jeg følte mig godt tilpas i den. Men kan du ikke godt forstå, at den får så stor opmærksomhed, nu hvor den ser ud, som den gør? Jeg kan slet ikke forstå, hvor stor opmærksomhed den fik. Altså, det er jo bare en kjole. Der er mange andre piger, der har lignende kjoler på til forskellige begivenheder. Jeg kan ikke se, hvorfor det skulle være en så stor ting, at det lige præcis er mig, der har den på. Men på trods af den megen omtale omkring kjolen, har Nikita ikke tænkt sig at ændre tøjstil. Jeg vil helt klart fortsætte med at klæde mig præcis, som det passer mig.